Foul style, always been a foul child. My guns go boom boom and your guns go. 3 af Asken. Vi har fået nogle spørgsmål, og nu vil vi læse nogle op. Ja, jeg læser dem op. Personlighed eller udseende? Personlighed. Blondine eller brunette, eller kender ikke? Jeg kender ikke. Ej, jeg har det fint nok med begge to. Rihanna eller Lady Gaga? Rihanna. Ja. Er I bange for heste? Totalt. Sådan nogle fucking store krabater. Ej, jeg er ikke bange for heste. Jo, ja. Nej, ej. Yndlingsdyr. Yndlingsdyr, kat. Er det? Ja. Det er det ikke mig. Der er de sej. Nej, der er de en osteko. Det er sådan en ko, der laver ost. Okay. Hvorfor har I ingen kommentarer endnu, spørger I? Nå ja, de andre der, Blondine eller Kender ikke, og dem der, det var fra Sofie Kjellmann. Og der kommer, hvad hedder hun nu, Mia Keller her. Ja. Hvorfor har I ingen kommentarer endnu? Det ved jeg ikke. Så har vi det også. Ja. Hvad synes I om mig? Kender dig ikke sådan. Nej. Er jeg god til håndbold? Jeg har ikke set dig. Du spiller da ikke godt, da? Du står på mål, der er det vel okay. Hvor pæn er jeg fra 1 til 10? Jeg ved ikke helt, hvad jeg skal svare på. Ja, nej, 1. Hvor sød er jeg fra 1 til 10? Jeg kender dig ikke, men indtrykket er nok 9-10 stykker. Hvor sjov er jeg fra 1 til 10? 2,5. Jeg ved ikke, hvad så der. Ja, og så spørger Jan. Nej, sjov. Jan Peters far. Hvem vinder i aften i håndboldkampen? Danmark eller Tunesien? Det er Danmark! Selvfølgelig er det Danmark! Selvfølgelig. I er velkommen til at abonnere i kommentaren dernede. Ja, og husk at dele den til jeres venner, den her, så vi også skal få nogle spørgsmål for nogle vi ikke kender. Ja. Det var så vil vi så besvare dem. Ja, vi ses. Ja. Hej. Hej.